Velkommen til. Jeg skal have nogle oplysninger. Hvad er dit navn? Anne Nielsen. Hvor gammel er du? 17. Bor du hjemme? Nej, jeg gider ikke bo hjemme. Hvorfor er du kommet i dag? Det er altid været min drøm. Har du nogle erfaringer? Nej, Hvad vil du gøre for at få den her rolle? jeg vil gøre alt. Alt. Alt? Okay, jamen så lad os starte. Jeg vil gerne se dig se meget sur ud. Skal jeg bare se sur ud, eller hvad? Ja, du skal bare sådan prøve at spille sur. Der ligger nogle ting over på bordet, du kan bruge. Fucking røvhul, du tænker kraftedeme kun med pæk! Meget flot, meget flot. I filmen, der dør din rolle. Nu skal du vise mig, hvordan du ville gøre, hvis det var dig. Der ligger nogle ting over på bordet, du kan bruge. Skal jeg bare tage det? Ja, kom nu. Der er masser at vælge imellem. Okay. Der er en ring i loftet, du kan bruge, og så skal du binde den fast derovre i hjørnet. Super flot. Og så skal du bare vippe stolen. Jeg vil altså ikke. Jo, kom nu. Det er ikke så svært. Bare vip den stol. Nej, jeg vil ikke. Vil du ikke gøre alt for at få den her rolle? Jo, Men så kom nu. Vælg den stol. Kom nu.